Erik Mogensen, hvad er du egentlig i gang med? Jeg er i gang med at prøve på at få det her fantastiske nedtællingsur til at virke. Det ved jeg sgu ikke helt, som jeg gerne vil. Hvad skulle det egentlig vise, Erik? Det skulle vise nedtællingen til starten på IOC-sessionen i København. Og lige nu er vi ved at løbe ud af tid, og der skulle have været godt 192 dage, og lige nu er der kun 48. Okay. Jamen god arbejdsløst med det. Jo tak.